Velkommen til Vedelsparken her i Tjørring. Her byder vi på 76 moderne og nyopførte lejligheder. Vi byder på 2-værelses- og 3-værelses lejligheder herude, og vi har 2 forskellige slags 2-værelses at tilbyde. Det passer både til unge og ældre, og hvis man vil have en delelejlighed. Vedelsparken ligger i et naturskønt område, og man har handlemuligheder, skoler og dagsinstitutioner lige her i området. Hvis man følger stien lige her om bagved, så kommer man direkte ned til Fuglsang Sø, hvor man både kan bade og lave en masse søsportsaktiviteter. Her til sommer der opfører vi også en masse fællesområder herude, så man kan hygge sig på tværs. Og selvfølgelig så er der en masse gode parkeringsmuligheder, og ladestander er også tilgængelige herude. Og selvfølgelig så er dit kæledyr også tilladt herude i Vedelsparken. Velkommen indenfor i vores første boligtype her i Vedelsparken. Det er en 3-værelses, som henvender sig både til jer som par, en lille børnefamilie, eller hvis I bare har brug for lidt ekstra plads. Finder 2 værelser, store dejlige værelser med faste skabe. Der er et teknikrum, hvor der også er plads til, at der kan være lidt opbevaring. Der er en dejlig lys stue, hvor der kommer et dejligt lysindfald ude fra terrassen af. Så er der et skønt og lyst køkken fra HTH, hvor der er plads til, at der kan stå et par barstole, så man kan hygge sig sammen, mens der er en, der står og laver mad. Og selvfølgelig er der plads til et spisebord, hvor man kan have samvær med hinanden og invitere lidt gæster. Ude på det store badeværelse er der vaskemaskine og tørretumbler, som selvfølgelig medfølger til lejemålet. Det er vores mindste 2-værelses lejlighed. Her finder du et dejligt lyst køkken fra HTH. Og herinde har vi stuen, hvor der er plads til sofa og der er plads til spisebord. Så har vi badeværelse, og herude finder man en kombi, vaskemaskine og tørretumbler. Nu står vi indenfor i vores største 2-værelses lejlighed herude i Vedelsparken. Her finder du en stor og dejlig stue, hvor der er plads til både sofa og spisebord. Og igen et lyst og hvidt køkken fra HTH, hvor der er masser af skabsplads. Så ønsker du dig en af nøglerne til en lejlighed herude i Vedelsparken, så kontakt enten Mathilde Eller Janni på 70 70 78 78, så kommer vi ud og giver en fremvisning.